Det kommer jeg ikke udenom. Desværre har vi ikke set så meget til Daniel endnu i de her programmer. Men for mig er han virkelig en dark horse. Han er sådan en, der kan overraske, og det har han i hvert fald. Han har i hvert fald overrasket mig. Her kommer Daniel. Jeg tror, det er jeg allermest nødvendig for. Det er, at jeg bliver for fokuseret på, at jeg skal huske tekst, og jeg skal huske at gå derhen, og jeg skal huske at være helt vildt meget på og sådan noget, men jeg skal bare huske at nyde det, fordi det er jo en fantastisk oplevelse, og jeg glæder mig rigtig meget. Mine damer og herrer, Daniel. Nogle gange så er det allerstærkeste kort, man har, at være undervurderet. Det skal du være rigtig glad for, fordi så kan du nemlig få det øjeblik, du lige har haft her, hvor du bare fuldstændig overrasker alle folk med det potentiale, du har. Og så vil jeg faktisk sige, altså, fordi du er en artist, det er en farlig balance, det der, hvor at med at blive en bar karaoke-agtig sanger, og så finde noget, der definerer en stil for dig. Det synes jeg, Pernille har gjort sindssygt godt med Hurtful, med det sangvalg, det er mere rigtigt til dig, end jeg egentlig havde forventet. Godt gået. Jeg synes, det er sket, altså, det er ligesom sådan en Dr. Jekyll og Mr. Hyde. Du kommer ud sådan lidt, undskyld, jeg er her, og så går sangen i gang, og så er du bare helt vildt utrolig. Og jeg synes faktisk, at du er så god, at du skal have den whatever du finder, når du synger, og brug det lidt mere, sådan, når du også bare er dig selv. Fordi du er skide god, og jeg vil også sige som Remy, en overraskelse, en kæmpe stor overraskelse, rigtig god performance. Og hvad siger mor Pernille hernede? Jamen altså, jeg har simpelthen været så nervøs for dig, Daniel. Altså, fordi vi netop ikke havde set særlig meget til, og jeg er simpelthen så bange for, om danskerne ville tage dig ind i deres hjerter.
Men altså, du har i hvert fald gjort dit, for det kommer til at ske. Godt gået, min skat.